Mit liv nu er måske bedre end nogensinde. Selvfølgelig ser jeg dig anderledes på livet og på kærligheden, end da jeg var 20. Ja, Gud vil have lovet. Det er da en fordel. Jeg synes, at alderen giver en ro og en styrke, hvis man ellers gider leve livet og samle det op i sin rygsæk. Selvfølgelig, når man bliver ældre, ja, så får man en skavang hist og pist, og det kan gøre lidt ondt der og der. Men så længe vi kan se ud af øjnene og more os, skal vi blive ved med det. Kærligheden holder jo aldrig op med at eksistere. Den forandrer sit udtryk. Et klap på kinden kan være kærlighed. Et kram, et knus, et kys. Altså, det behøver ikke leve op til, når vi er 27, hvad vi så synes, kærligheden skulle kunne. Vi skal bare hele tiden være der og tage den i hånden og ville den. Det er jo en kraft og en glæde og en livsmåde at være på. Den må man aldrig sige nej til. Når jeg ser mig selv i spejlet, så kommer jeg til at le. Fordi der ser jeg en kvinde, som har glemt, at hun er gammel. Tror, at hun kan lige så meget, som hun kunne engang. Og det kan jeg ikke. Men derfra og så til at sætte sig hen i en krog og kigge ind i den, det kunne aldrig falde mig ind. Stille så længe. Vil du sidde lidt? Hvad fanden har han? Han har det godt.